Fjern hætten. Hold underdelen fast og vip mundstykket. Dette åbner inhalatoren. Med tørre hænder trykkes en kapsel ud af blisterkortet lige inden brug. Læg kapslen i kapselkammeret. Luk inhalatoren, indtil der lyder et klik. Hold inhalatoren lodret med mundstykket opad. Perforer kapslen ved samtidig at trykke begge sideknapper helt ind. Gør det kun en enkelt gang. Du skal høre et klik, når kapslen perforeres. Slip sideknapperne helt. Inden mundstykket tages i munden, skal du lave en dyb udånding. Du må ikke puste i mundstykket. Hold inhalatoren som vist på billedet. Sideknapperne skal vende mod højre og venstre. Tryk ikke på sideknapperne. Tag mundstykket i munden og luk læberne tæt omkring det. Tag en hurtig, men rolig og så dyb indånding som muligt. Når du tager en indånding gennem inhalatoren, roterer kapslen rundt i kammeret, og du bør høre en snorrende lyd. I takt med at medicinen når lungerne, vil du opleve en sødlig smag. Hvis du ikke hører en snorrende lyd, kan kapslen muligvis sidde fast i kapselkammeret. Hvis dette sker, åbn inhalatoren og frigør forsigtigt kapslen ved at banke let på inhalatorens underdel. Inhaler medicinen igen. Efter inhalation af medicinen, hold vejret i mindst 5-10 sekunder, eller så længe det er behageligt for dig, mens du tager inhalatoren ud af munden. Og herefter ud. Åbn inhalatoren for at kontrollere, om der er overskydende pulver i kapslen. Når du har taget medicinen, åbn mundstykket igen og fjern den tomme kapsel ved at hælde den ud af kapselkammeret. Smid kapslen ud sammen med almindeligt husholdningsaffald. Luk inhalatoren og sæt hætten på igen. Kapslerne må ikke opbevares i On-Breath Breathhaler inhalatoren. På indersiden af pakningen findes en kalender, hvor du kan afkrydse din daglige dosis. Sæt et kryds i feltet ud fra dags dato, hvis det hjælper dig til at huske, hvornår det er tid til din næste dosis.